Jeg boede i Store Hedinge, til jeg var 6 år gammel. Og det er ikke fordi Store Hedinge er særligt fedt sted, det fandt jeg ud af senere, da jeg blev ældre. Men da jeg var lille, det var der, jeg kom fra, og der havde jeg masser af venner. Faktisk var jeg i Store Hedinge i min egen årgang en af de populære drenge. Da jeg gik i børnehaveklassen, og i børnehaven var jeg sammen med min bror, det barn, alle børn ville lege med. Så lige pludselig kommer jeg i første klasse i Køge. Og der, jeg ved ikke, om jeg har været usikker eller noget, men jeg kan huske så tydeligt på min første skoledag. Første skænd, der sker, var bare meget sjov, fordi hende blev senere faktisk kammerat med, fordi hun også blev holdt ud for, fordi hun var overvægtig i de senere år. Men der var en pige, der troede, jeg var en anden gut. Han faktisk ham, der blev den største mobber af mig. Hun troede, jeg var ham, og så kom jeg ind ad døren, og så fik jeg los i skridtet. Og jeg ved ikke, om det er der, fordi jeg kan huske, at alle grinede over det. Det vil man jo også gøre, men jeg ved ikke, om det er der, hvor de bare besluttede sig for, at jeg skulle være offeret. Fordi alle dem, der var i den der klasse, de har jo gået i børnehaveklasse sammen, og har jo allerede en del roller, og så kommer jeg ind som ny. Jeg er en af de tre nye elever, der kommer ind, starter i første klasse. Eller to eller tre, eller jeg kan ikke huske det, men... Og jeg var, da jeg var lille, siden jeg var 7 år, der var jeg heller ikke særlig høj. Jeg var faktisk en af de mindste i klassen i mange år. Men det er det eneste øjeblik, jeg kan huske, hvor der ligesom kunne have været startknappen til det. Men det er også det, der gjorde mest ondt i min mobbehistorie. Jeg fik aldrig nogen grund. Jeg fik aldrig nogen årsag til, hvorfor det skulle være mig. Hvis jeg bare havde fået det, tror jeg, jeg kunne have båret det meget nemmere. Jeg tror, jeg ville have meget mindre had, end jeg har lige, når jeg tænker på dem, der har mobbet mig den fortid, hvis bare jeg havde vidst. Om så det havde været en dårlig grund, hvis bare jeg havde haft en grund, den kunne være nok så latterlig. Om jeg havde grimme sko på altid, eller om mit hår var mærkeligt, eller et eller andet. Hvis bare de havde givet mig et eller andet punkt, hvorfor det lige skulle være mig, så kunne jeg holde det meget bedre ud. Men det fik jeg aldrig. Men jeg har flere gange spurgt andre folk, jeg har gik i skolen med, kan jeg i hvert fald selv huske, mine venner specielt, bliver jeg mobbet, eller er det bare, er det noget, der bilder mig ind? Nej, jeg har altid bekræftet, jo, du bliver mobbet. Og sådan, altså, og det, ja, det var hårdt mange gange, men... Hvordan det begyndte, ja, det er svært at pinpointe for mig, fordi for mig, der var det bare lige pludselig, så står jeg bare i et marked. Så var der bare mobning. Jamen, det var bare, jeg havde som om, at jeg skulle passe på med, hvad jeg sagde hele tiden. Altså, så nærmest som om, det eneste sted, hvor jeg følte mig sikkert, det var, når jeg havde masser af viden, jeg ligesom kunne stemme mig frem med. Men det var også bare en fælde, fordi jo mere viden, jeg viste frem, desto mere var de efter mig på en måde, ikke? Og des mindre viden, jeg viste frem, des mere kunne de drille mig med det også. Så man sidder bare, og du kan ikke gøre noget. Du sidder som om, du er bundet på hænder og fødder. Og du kan ikke gøre andet end bare bide smerten i dig, til du kommer hjem og kan græde ud, eller kan hygge dig, eller sidde og blive væk i et computerspil, eller playstation-spil, eller andet. Eller ens Pokémon-kort-samling, eller et eller andet. Det var bare, hver dag var bare en form for mental gemmeleg. Med at prøve at gemme mig hos mine venner, og så helst ikke ud. Meget, eller i nærheden af de folk, der mobber mig. Det er nærmest som om, jeg kan huske tydeligt, at når jeg fik et pusterum i frikvarteren, hvis jeg lige kunne gemme mig væk, og ikke komme i nærheden af dem, der mobbede mig, og sådan nogle ting der, så var det, ja, det var hårdt, når klokken ringede ind, så. Det var som om, så kunne man ligesom bare mærke, at, nej, og det var næsten værst, hvis jeg var den sidste, der kom ind i klassen, for så kunne vidste jeg bare, at, nej, fordi ja, der var også andre overgange, der drillede mig. Det ved jeg slet ikke hvorfor, fordi dem kendte jeg jo ikke noget til, andet end at de driller mig. Og hvis der sad nogle af de større drenge derinde i fællesarealet, så ved jeg godt, at så kunne det hurtigt ske, at de kom efter mig og ville mobbe mig eller tale, eller gøre et eller andet, eller kalde mig noget og sådan. Så det var som om, man gik ind meget varsomt og prøvede at gemme sig, eller prøvede sådan at snige sig ind i klassen, hvis man havde været ude. Og også nogle gange, hvis jeg havde været på toilettet, det ville jeg helst ikke gøre. Og det er ikke på grund af klamme toiletter, som nogle elever siger i dag. Men det var faktisk fordi, at jeg var bange for, når jeg så skulle ud af det toilet. Eller, ja, det kan komme tilbage efter, men når jeg skulle ud fra det toilet, og så skulle tilbage til klassen, så kunne der sidde nogen og ville mobbe mig derude. Måske en, der var blevet sendt ud for døren fra min egen klasse, de der mobbede mig. Og det gad jeg bare ikke. Det var hårdt. Det var mærkeligt for mig, at ord kunne gøre sig ondt. Og mental mobbning kunne gøre sig ondt. Også nogle gange, der sad jeg på toilet, når man sad på toilettet, så var nogle af de ballademærende for de ældre klasser, der var derude. Og det var også bare forfærdeligt, fordi så ville de hoppe over døren og muligt, og drille en, eller banke til den, og sparke til døren og sådan nogle ting, og det, og det har været forfærdeligt. Altså, jeg har haft det som om, man skulle gøre sig så lille som muligt, og gemme sig så meget som muligt. Og samtidig har jeg bare tænkt, specielt i de større klasser, jeg sidder sammen med en flok halvhjerner og nogle idioter, der ikke kan halvdelen af, hvad jeg kan. Akademisk mange af dem. Nogle af dem har jeg nok dømt forkert, fordi nogle af dem har måske været klogere, end jeg har givet dem credit for at være. Det er svært at lade være med at prøve at give sig selv et S i ærmet,
når man sidder og ikke har nogen kort på hånden, ikke? Altså, så ja, det, mit liv på folkeskolen, det var som at prøve at skjule sig.